Velkommen til det her sommer-Vinyasa Flow, hvor vi skal arbejde med noget stabiliserende styrke og få skabt noget plads og noget bevægelighed i kroppen. Lad os starte med det samme og komme frem og stå på alle fire her. Vi kommer til at arbejde os ind omkring skulderbladene, så på din indånding trækker du skulderbladene mod hinanden, næsten som du havde en lille bold, du ville klemme sammen. Og på din udånding stemmer du hænderne i gulvet og kigger stille og roligt mod din navle. Du fortsætter med at bevæge dig her. Indåndingen trækker skulderbladene mod hinanden, sender hjertet frem, og udåndingen stemmer hænderne i gulvet og tager blikket mod navlen. Og som du fortsætter her, er arbejdet mere end i almindelig kat-og-cow. Lidt mere ind omkring det her lidt spændte stykke mellem skulderbladene, de fleste af os går rundt og har. Lad os tage den sidste tur her. Ånder ind, trækker skulderbladene mod hinanden, ånder ud og runder ryggen. Og lad os bare komme tilbage her med måtteafstand mellem knæene, samle store tæer, lige et øjeblik, række armene frem foran dig. Lad din pande lande i gulvet, og tag et par rolige, fulde vejrtrækninger her, som tager dig ned i hofterne og hele vejen op langs rygsøjlen, hele vejen op i nakken. Tag nu på din næste indånding og skub dig halvvejs op. Ha' fornemmelsen af de stærke hænder i gulvet. Underdrej dine tæer og find bare til lige præcis det hundestræk hovedet ned, som passer sig for dig i det her øjeblik. Det kan være, at du skal holde knæene lidt bøjet for at få hofterne godt tilbage. Det kan være, at du kan strække benene. Giv helt slip i din nakke og lad blikket blive stille. Tag 2 fulde indåndinger og udåndinger her. Virkelig stem hænderne i gulvet. Virkelig bred kravebenene ud. På din næste indånding kom frem til planken, så du står med skuldrene lige over håndleden her. Og simpelthen stem hænderne i gulvet, som du gjorde lige før i cat-cow. Kravebenene breder sig ud. Kig frem og mærk, hvordan det tænder op omkring navlen. Hold hele denne styrke i armene og i skuldrene, som du herfra bare skubber dig tilbage igen til hundestræk hovedet ned. Og mærker effekten, det du lige lavede har på siderne af brystkassen her. Hvordan du virkelig kalder rygsøjlen søge ind i ryggen. Tag de sidste 2 indåndinger og udåndinger her. Og tag nu på din næste indånding og før dit højre ben stille og roligt op og tilbage. Find måske lige lidt ekstra plads her på forsiden af hoften. På din næste indånding trækker du knæet frem mod maven, videre frem mod hjertet. Måske med et lille puff lander du foden her mellem hænderne. Du kan være på dine knoer eller blive på dine fingerspidser. Lad hjertet søge frem og find ind her på forsiden af din hofte. Bare tag 2 fulde, rolige indåndinger og udåndinger her. Virkelig mærk, hvad du har med dig her på forsiden af hoften i dag. Tag nu og placer dine fingerspidser en lille smule længere fremme foran dig. Og bare træd frem, så du kommer ind i en eller anden form for stående split. Det kan være, at du løfter dit venstre ben en smule. Det kan være, at du løfter det ganske højt mod loftet, eller ansigtet søge mod dit strakte standben. Bliv her 3 vejrtrækninger og mærk hele bagsiden af højre ben. Vågne op. Tag nu på din næste udånding og sæt din venstre fod i gulvet med hofteafstand til den højre fod. Bøj en anelse i dine knæ her. Tag og flet dine fingre bag dig. Og lad simpelthen armene falde fra ryggen. Giv slip i nakken. Giv slip i skuldrene. Tag et par vejrtrækninger til at komme rigtig, rigtig godt ind på forsiden af skuldrene her. Og det næste, vi skal lære at træde tilbage i planken, hvor vi lige var. Så sæt dine hænder i gulvet her, stem hænderne i gulvet og træd tilbage, så du endnu en gang står med skuldrene over håndleden her. Kig lidt frem, mærk maven tænde op. Og hold nu alt det her, som du endnu en gang kommer tilbage til hundestræk hovedet ned. Kigger ind mellem dine fødder, slapper af i din nakke. Og fortsætter med at løfte det venstre ben op mod loftet. Nu rækker tilbage og ud igennem venstre fods tær. Og på din næste indånding kommer foden frem til mellem hænderne. Lander. Du bliver på dine fingerspidser, eller du kommer ned på dine knoer igen, alt efter hvad der er rest for dine hænder. Sender hjertet frem, holder bagsiden af bagerste knæ godt løftet mod loftet. Og undersøger forsiden af hoften her med din vejrtrækning. Kan du holde blikket stille og roligt? Kan du holde ansigtet afslappet, mens du står her? Tag nu og sæt fingerspidserne lidt frem foran dig. Endnu en gang træd bagerste fod frem her. Måske bare løfte en anelse, måske løfte ret højt op. Og lad ansigtet søge mod dit strakte standben. Og find ind i hasen her. Lidt intens stræk. Godt på en sommerdag.
Tag på din næste udånding og sæt din højre fod i gulvet nede ved siden af den venstre. Og igen behagelige knæene. Flet fingeren til gerne den modsatte finger forrest i flettet, og endnu en gang simpelthen. Toppen af hovedet hænge mod gulvet. Skuldrene strække sig. Og mærk dine indåndinger og udåndinger her. Tag nu på din næste indånding og land hænderne tilbage ved lænden. Sæt så fingerspidserne i gulvet eller på skinnebenene. Og ind, stræk dine sider, stræk fra navlen til hjertet og ud. Placer hænderne i taljen. På din indånding løft hele vejen op. Og her strækker du bare armene ned langs siden af kroppen. Tag nu på din indånding og ræk armene mod himlen. Og på din udånding fold frem. Og land hænderne, hvor du kan nå. På din indånding stræk fra navle til hjerte. Træd tilbage. Husk, du kan vælge at holde benene strakte her, eller sætte knæene i gulvet. Vi skal stille og roligt sænke os hele vejen ned på maven. Så på din udånding kom ned og land. Hold oversiden af fødderne i gulvet. Hold hænderne lige under skuldrene. Overarmene trukket tilbage på plads i skulderleddet. Herfra stem dine hofter let i gulvet på din indånding. Løft det højre ben og hoved, bryst og skuldre for gulvet. Og ånd ud og sænk. På din indånding løft venstre ben. Løft hoved, bryst og skuldre for gulvet. Dvæl et øjeblik i styrken på bagsiden af kroppen, inden du ånder ud og sænker. Gør det 3 gange til hver side med vejrtrækning. Indånding løfter højre ben, hoved, bryst og skuldre. Og udåndingen sænker. Indånding løfter venstre. Og udåndingen sænker. Fortsæt her. Ånder ind. Ånder ud. Ånder ind. Ånder ud. Aller sidste gang til hver side. Ånder ind. Ånder ud. Hold toppen af skuldrene så bløde du kan hele tiden som muligt. Ånder ind. Ånder ud. Tilbage til hundestræk hovedet ned, så underdrej din tær her. Og skub dig hele vejen tilbage og tag med din næste indånding igen og ræk det højre ben op og tilbage her. Tag en ekstra indånding, ånd ud. Send knæet frem, så det ender lige bag den højre overarm. Og tag nu nogle gange her, send knæet ned, så det næsten rammer gulvet, og ånd ind, løft det op. 2 gange til, ånder ud, sænker ned, ånder ind, løfter op. Sidste gang, ånder ud, sænker ned, ånder ind, løfter op, og den her gang kommer foden hele vejen frem mellem hænderne. Bagerste fod drejer sig ind til næsten parallelt med bagkanten af måtten, og du ånder ind og lander i din kriger 2 her. Strækker fra hjertet ud igennem fingerspidserne. Lad blikket hvile mod højre hånds fingerspidser. Og tager et par rolige, stille vejrtrækninger. Mærker, hvad du har med dig i hofterne i dag her. Tag nu og vender håndfladerne op efter. Og på din indånding strækker du armene lige op mod loftet. Du kan blive stående her. Du kan også begynde at læne dig en anelse over mod højre. Og mærke, hvordan du kommer ind og tænder op på siderne af hoften. Tænder op omkring taljen. Trækker vejret hele tiden. Også når det bliver en lille smule mere intenst her. Til den sidste indånding. Den sidste udånding. Og så ind, kom tilbage stille og roligt et øjeblik til en omvendt kriger. Og vælg nu, om du vil lande den højre underarm på det højre lår, eller komme hele vejen ned med højre hånd på indersiden af højre fod. Og bare stå her og række lige op og ud igennem venstre hånds fingerspidser. Find den her længde hen over brystet. Og lad blikket søge op igen til et sted, hvor det bare er rart. Og lad blikket lande. Tag de sidste 2 indåndinger og udåndinger her. Og tag nu, som vi skal ud af stillingen, og sæt din venstre hånd i gulvet. Cirka ved siden af den højre fod. Kom om på ydersiden af den venstre fod her. Gå din højre fod en smule tilbage. Start nu med at løfte din venstre hofte op. Du kan simpelthen blive stående her og mærke styrken omkring din hofte. Du kan også begynde at slippe gulvet med den venstre fod og strække benet lige frem foran dig her. Måske endda strække den højre arm mod loftet, så du igen får fat i bredden over brystet. Tag de sidste 2 indåndinger og udåndinger her. Mærk, hvordan det tænder op i hofterne. Og lad nu udåndingen tage dig tilbage til hundestræk hovedet ned. Tag en ekstra god indånding. Og en ekstra udånding. Præcis det samme til det modsatte side, så på næste indånding svæver du venstre ben op. Og på næste udånding træder du foden frem mellem hænderne.
Du drejer bagerste fod ind her, næsten parallelt med bagkanten af måtten, ånder ind, løfter op og lander i din kriger 2. Strækker for hjertet ud igennem fingerspidserne. Lad blikket lande på venstre hånds fingerspidser. Og står bare her og finder vejrtrækning igen i det her lidt mere opretstående, stærke, rolige scenarie. Tag nu og vend dine håndflader opad her. Og stræk armene lige op mod loftet. Ræk op og ud igennem fingerspidserne. Og hvis det føles passende, så tilt en anelse over mod venstre her. Men hold længden op igennem siderne af kroppen. Mærk, hvordan bare den her lille bevægelse ned mod venstre tænder endnu mere op i muskulaturen omkring siderne af overkroppen. At du hele tiden åbner brystet mod den lange kant af måtten. På den næste indånding kom tilbage til en omvendt kriger. Og på din udånding vælg, om det skal være underarm til lår eller hånd helt i gulv. Og tag at strække den modsatte arm mod himlen her. Virkelig kom ind og find plads over brystet. Send halebenet let tilbage og hjertet frem. Gør hele kroppen lang. Sidste 2 indåndinger og udåndinger her. Og så en lille tur ind omkring hoften igen. Så land nu din højre hånd i gulvet her, lige under højre skulder. Kom om på ydersiden af højre fod og gå din venstre fod et stykke tilbage her. Du kan simpelthen blive her. Du får allerede godt fat i din hofte, men du kan også begynde at lege med at løfte højre ben fra gulvet og strække højre ben frem foran dig. Måske endda strække venstre arm mod loftet. Og så tager vi bare lige 3 vejrtrækninger i den her lille dejlige ting. Og nu med god varme i kroppen. Vend rundt, kom tilbage til hundestræk hovedet ned. Tag 2 indåndinger og udåndinger her. Mærk, hvordan du har skabt varme omkring dine skuldre, i dine haser, i dine hofter. Afslut næste udånding helt og træd eller hop dine fødder frem til hænderne. Lad os bare samle fødderne her, ånde ind. Og ud til Uttanasana med samlede fødder, for vi skal videre til Utkatasana. Så tag nu og bøj rigtig godt i dine knæ her. Og kom ned og sid. Stræk armene mod himlen. Og lad os bare kigge lige frem i dag. Så simpelthen sid her og mærk, hvordan benene tænder op. Hvordan du bruger støtten fra maven til ikke at komme til at hænge i lænden. Men det er fint at have et svej. Så hold det svej, du har, men støt med styrken fra maven her. Tag de sidste 2 indåndinger og udåndinger. Og herfra begynder du simpelthen at sidde ned, til du kommer hele vejen ned. Måske støtter du hænderne i gulvet, måske kommer du bare lige ned og lander og kommer til Navasana med knæene bøjet. Sid her, sug lår og mave mod hinanden. Hold dine ben i den her næsten 90 graders vinkel, som du sætter fingerspidserne til baghovedet, og bare lige så stille og roligt kommer ned her og ligger på ryggen et øjeblik. Hvis du kan mærke, at din lænd svejer meget væk fra gulvet, så send halebenet mod det, der nu er bagkanten af måtten her. Vi skal arbejde os lidt ind i maven, så på næste udånding sænker du højre ben ned over gulvet. Og på din indånding trækker du lige så stille og roligt benet op igen. På din næste udånding sænker du venstre ben ned over gulvet. På din indånding trækker du benet op igen. Når du sænker højre ben ned her, så løfter du højre albue til venstre knæ. Og du ånder ind og kommer tilbage. Ånder ud, venstre albue til højre knæ. Ånder ind, kommer tilbage. 2 gange til hver side. Ånder ud. Ånder ind. Ånder ud. Kan du gøre det her uden at spænde op i din nakke, op i dine skuldre? Ånder ind. Ånder ud. Højre albue løftet. Og allersidste gang her. Ånder ud. Sænker venstre ben. Løfter venstre albue. Ånder ud. Kommer ned. Og tager bare lige et øjeblik og lad knæene søge mod maven. Lad vejrtrækningen blive rolig. Og find ind i et lille twist her, så lad på din næste udånding begge knæene falde samlet over til venstre side og ræk din højre arm tilbage. Lad brystet åbne sig. Og igen bare drej hovedet så langt til siden, som det føles rart. Mærk hele forsiden af højre side af bryst og overarm her åbne sig. Mærk, at du kan falde ind i det her øjeblik af stillhed efter at have bevæget dig. Du kan være lige meget til stede i det dynamiske og i det rolige. På den næste indånding trækker du knæene op, og på den næste udånding bevæger du lige så stille og roligt knæene over til den modsatte side, så godt du kan.
Og hviler her. Tag nogle gode, stille og rolige vejrtrækninger. Og mærker særligt twistet her i den øverste del af rygsøjlen her mellem skulderbladene, hvor vi allerede i dag startede vores fokus. Vi har et stående flow til her. Så tag nu på din næste indånding og kom tilbage, og vi skal lige så stille og roligt op og sidde her. Og så skal vi bare mødes i hundestræk hovedet ned. Så tag simpelthen og træd tilbage og kom ind og stå her. Kig ind mellem fødderne. På din næste indånding løfter du dit højre ben op. Den her gang løfter du det også helt op på venstre fods tær. Så sænker du højre hofte. Og tager lige nogle ture, hvor du på din indånding løfter højre ben op, sænker venstre hæl i gulvet. På din udånding sænker hoften, løfter hælen. Gør det 2 gange til. Ånder ind, løfter. Ånder ud, sænker. Sidste gang, ånder ind, løfter. Den her gang trækker du højre fod frem mellem hænderne. Og så træder du din venstre fod lidt tættere på dig og vinkler foden cirka 45 grader ind her til Parsvottanasana. Kom op på dine fingerspidser på din indånding. Måske bliver du stående her. Måske bøjer du lidt i højre knæ. På din udånding kan du vælge at lade ansigtet søge mod dit strakte højre ben, eller næsten strakte højre ben. Og bare finde ind i den her længde på hele bagsiden af kroppen, som Parsvottanasana inviterer til. Fornemmelsen af at stå stærkt og stabilt, men at kunne give helt slip i nakken. Lad os tage benenes form med her ind i et lille twist, så ind kom op på dine fingerspidser igen. Tag din venstre hånd tættere på højre fod, måske til ydersiden af højre fod. Og hvis det giver mening at trække højre hånd op til taljen, så gør du det. Hvis det giver mening at strække den højre arm hele vejen mod loftet til Parivrtta Trikonasana, så gør du det. Tag bare lige en 3-4 vejrtrækninger her. Hold stabiliteten og styrken i benene, mens du twister. Og på din næste udånding, sænk hånden her. Tag nu ånden ind, kom op på fingerspidserne. Og tag lige på din udånding og sæt dine hænder op i taljen og løft overkroppen halvvejs op. Stræk fra navle til hjerte. Brug noget af al den styrke, vi har tændt op i her i maven, til virkelig at holde ryggen stærk. Tag den sidste indånding her, pres ned i den forreste fod, og på din udånding fold ned over benet igen. Næste indånding løfter dig hele vejen op, som hvis du lavede en solhilsen. Stræk armene mod himlen her. Og på din udånding kommer hænderne ned foran hjertet, og bagerste fod drejer sig ind til sådan en meget kort high lunge. Overkroppen læner sig frem. Det kan være, at du bliver her. Det kan være, at du træder hele vejen frem og leger med at finde balancen her i kriger 3. Holder toppen af skuldrene rolige, blikket stille. Hofterne, du har tændt op i løbet af din praksis, stærke. Og vi slutter af her i Utkatasana, så tag din venstre fod frem til din højre fod. Bøj knæene og ind, stræk armene mod himlen. Og den her gang lad hænderne komme ned foran hjertet og kryds din venstre albue til dit højre lår. Og bare stå her i en stille og rolig twistet Utkatasana. Bøj godt ned i benene. Stem øverste hånd i underste hånd for at twiste brystet endnu mere her. Tilbage til Utkatasana. Find styrken og støtten i maven til at ånde ind, rette op. Og på din udånding læn dig frem. Og ind, stræk dine sider ud, træd tilbage. Du kan vælge at komme direkte til hundestræk hovedet ned her. Du kan også lige sænke dig ned over gulvet. Enten komme til en kobra, eller et hundestræk hovedet op. Og tage turen tilbage til hundestræk hovedet ned her. På din næste indånding, løft dit venstre ben op her. Løft dig op på højre fods tær. Og begynd stille og roligt den her lille saksende bevægelse. Sænk hoften. Og ind, sænk hælen, løft hoften. Og fortsæt. Ånder ind, sænker. Ånder ud. Sender hælen i gulvet. Sidste gang. Ånder ind. Ånder ud. Træd nu venstre fod frem mellem hænderne her. Og træd din højre fod noget tættere på. Kom op på dine fingerspidser. Vælg, at det måske er rart at blive på fingerspidserne, eller at du har lyst til igen at finde den her gode, rolige foroverbøjning i Parsvottanasana. Trækker vejret og mærker igen hele bagsiden af kroppen træder frem med din opmærksomhed. Hvordan det føles op langs baglåret, ned langs rygsøjlen, hele vejen ned i nakken, hele vejen ned til bunden af kraniet.
Tag nu og hold benene nogenlunde, hvor de er, og nemt kom op på dine fingerspidser. Måske ryk din højre fod tættere på, eller endda hele vejen over til ydersiden af venstre fod. Og begynd at trække din venstre hånd op mod skulderen. Slut eventuelt af med at strække armen hele vejen mod loftet her. Og igen, kom ind i noget bevægelighed mellem skulderbladene. Men hold nakken, hold skuldrene så rolige, bløde, stille som muligt. På din næste udånding, sænk den venstre hånd. Og en kig frem her. Og på din udånding, bare lige tage et øjeblik i Parsvottanasana igen. Og nu ind, kom op på fingerspidserne, send hjertet frem. Find styrken og støtten i maven, som du kommer op og lander hænderne her ved taljen. Bliver her lige nogle vejrtrækninger. Mærker, hvor stærkt det føles i benet, hvor stærkt det føles i ryggen og i maven. Og næste udånding sender dig mod det strakte ben. Indåndingen tager dig som en solhilsen hele vejen op her. Og på din udånding, træk hænderne ned foran hjertet, drej rundt på bagerste fods tær med en meget kort high lunge. Læn dig en anelse frem her. Find støtten fra maven, støtten fra hofterne, som du lige så stille og roligt læner dig frem og finder balancen på dit venstre ben. Nogle vejrtrækninger i kriger 3, hvor du balancerer intensiteten i stillingen med roen, venligheden i ansigtet og de bløde skuldre. På din næste udånding kommer højre fod til venstre fod her. Du bøjer knæene, finder Utkatasana og strækker armene mod himlen. Og på din udånding, træk hænderne til hjertet og stille og roligt twist her mod venstre. Så højre albue kommer ned og kysser venstre lår, venstre hånd presser ned i højre hånd. Og du bare twister stille og roligt rundt her. De sidste 2 indåndinger og udåndinger. Holder benene stærke, og ind kommer tilbage. Utkatasana den her gang. Og nu stræk benene, læn dig hele vejen frem her. Og grib dine store tæer med pegefinger og lange fingre. Og ind kigger frem. Som altid i foroverbøjning, og er der mulighed for at holde knæene bøjet. Kom ind her, 5-6 vejrtrækninger. I den udgave af Padangustasana, der lige nu giver bedst mening for dig. Rolige fulde indåndinger og rolige udåndinger her. Mærk, at roen strømmer ned langs rygsøjlen. Nakken slapper af. Øjnene lukker sig måske en smule i. Og tag nu den ro med dig i dit sidste lille vinyasa flow her. Sådan en kig frem. Placer håndfladerne i gulvet. Træd tilbage til planken. Send hjertet frem. Sug ind omkring navlen. Vælg om knæene skal i gulvet eller ej. Sænk dig hele vejen ned. Chaturanga eller ned på maven. Indånding kobra eller hundestræk hovedet op. Og udånding hundestræk hovedet ned. Og herfra kom bare ned og land dine knæ i gulvet nu. Sid tilbage. Og lad os lige her føre den højre arm ind over den venstre. Og lad os lade håndfladerne samle sig. Begynd at sende dine albuer op. Hold dine skuldre rolige. Find fornemmelsen af støtte ved maven, som du også havde i Utkatasana, i din high lunge, din kriger 3. Og begynd nu at løfte albuerne op, hvis du vil. De sidste par vejrtrækninger her. Blikket mod næsetippen. Og du ånder ud og sænker bare armene. Og skifter til modsatte side. Hånd til hånd. Løfter albuerne. Mærker, hvad du har med dig her på bagsiden af brystet i dag. Så nogle gode vejrtrækninger hele vejen derom. Og hvis du kan mærke, at der er plads, og det vil være rart at begynde at løfte dine albuer noget mere, så gør du bare det. Stille og rolige indåndinger og udåndinger her. Og så sænker du armene. Og herfra skal vi bare krydse anklerne. Stræk benene frem foran, og så kom ned og lande på ryggen. Og så har vi lige en lille smule bagoverbøjningsarbejde tilbage her. Så hvis du på nuværende tidspunkt er lidt træt, kan du altid tage en klods og bare placere under bagsiden af bækkenet på tværs. Du kan også komme ind her i en stille og rolig halvbro, hvor du stemmer fødderne i gulvet, begynder at løfte hofterne mod loftet, og så dirigerer armene ind under dig, så fingrene kan flette sig, og så brystet kan åbne sig ekstra dejligt godt her.
Brug al den opmærksomhed, du har skabt mellem skulderbladene til virkelig at få løftet hjertet mod hagen, og lad hagen pege op mod loftet her. Tag de sidste 2 indåndinger og udåndinger. Og på din næste udånding kommer du bare lige så stille og roligt ned. Og her kan du vælge at tage halvbro en gang til. Måske bare trække knæene ind til brystet. Du kan også lige lade hænderne lande her ved dine skuldre, under dine skuldre. Og så på en indånding løfte dig stille og roligt op i en fuld bro. Hvis det er sådan en dag. Arbejd brystet tilbage mod hænderne lige i den her udgave. Og igen mærk al den opmærksomhed, du har tændt mellem dine skulderblade. Tag de sidste 2 indåndinger og udåndinger her. Og nu ud og kom lige så stille og roligt ned og læg dig på ryggen. Og lad et øjeblik bare armene hvile ned langs siden af kroppen her. Bagsiden af bækkenet, bagsiden af brystet og baghovedet støtter i gulvet. Kryds nu din højre ankel hen over det venstre lår. Træk knæene op mod dig her. Tag fat om dit baglov, dit skinneben. Min personlige favorit er at tage fat op omkring min læg her. Så det er også en mulighed. Men find en stilling, der føles rar for dig. Hold din højre fod godt flekset. Og tag bare her og begynd at runde din praksis af. I denne her lidt mere stille form. Send opmærksomheden ind omkring din lænd, dybt ind i din hofte. Og mærk alt, hvad der er at få fat på der i dag. Tag nu bare her og bøj dit venstre ben. Og lad begge benene falde over til venstre side, så højre fodsål lander i gulvet, ydersiden af venstre ben lander i gulvet. Den venstre hånd fungerer som sådan en lille støtteben til det højre knæ her, og den højre arm falder tilbage. Og nogle øjeblikke ligger du bare i den her hvilende, stille, lette rotation. Og åbning langs hele ydersiden af låret. Og som altid, undersøg nysgerrigt, hvad du har med dig her i dag, i stedet for at prøve at presse noget ud af stillingen, som ikke er til stede i lige det her øjeblik. Tag de sidste par indåndinger og udåndinger. Og tag nu bare og kom op. Og tag de samme 2 stillinger til modsatte side, så kryds venstre ankel hen over det højre lår her, og tag fat igen, hvor det føles rart. Igen, hvis du vil have strakt benet op mod loftet. Det er en mulighed. For bare lige at komme lidt ekstra ind i hasen, kan du gøre det. Hold venstre fod godt flekset. Mærk bagsiden, ydersiden af hoften, dybt inde i hoften her. Alt hvad der vækker din opmærksomhed, som du ligger her. Og lad vejrtrækningen næsten som bølger strømme igennem kroppen. Så med dine udåndinger kan give slip på alt det, du ikke lige har brug for i det her øjeblik. Og tag nu bare slip stillingen, bøj det højre ben, og det eneste, der sker her, er, at benene falder over mod højre, venstre fodsål i gulvet, ydersiden af højre ben i gulvet, og den venstre arm falder tilbage her i en 90 graders vinkel. Højre hånd agerer lille støtteben for venstre knæ. Og du falder bare ind i roen. Her. Nu stille og rolige indåndinger og udåndinger. Og her slutter vi af med min yndlingsmåde at afslutte min praksis på. Men hvis du har en anden stilling, du hellere lige vil bruge de sidste minut på inden shavasana, så tager du bare den. Hvis du er med mig her, så strækker du benene frem foran dig. Og finder ind i din allerrareste udgave af Paschimottanasana. Så det kan være, at du sidder og løfter hjertet lidt frem. Det kan være, at du holder af bare og bevæger dig ned mod dine ben. Lad ryggen finde en blød bue. Stadigvæk med lidt støtte fra maven, som du har tændt her i løbet af din praksis. Men mulighed for her simpelthen bare nogle øjeblikke at finde ind i en nærende, rolig
for overbøjning. Og det aller sidste, du skal nu, er bare at skubbe dig op og komme ned og få lagt dig rigtig, rigtig godt til rette i Shavasana. Brug så lang tid i Shavasana, som du har her i dag. Og nyd resten af din dag. Tak for nu.